Nu tror jeg nok, man skal passe på at se det isoleret ud fra lige denne her kamp. Men der er noget, der kunne tyde på det, og det er jo altså noget, vi må virkelig tage op, om vi skal lave nogle rabatordninger for familier, eller i det hele taget sænke billetpriserne, fordi det, jeg synes, det viser lidt i dag, at folk vil gerne til fodbold, også i Københavnsområdet. Og de 3.000 tilskuere fik så storartet underholdning, at de bør komme igen næste gang, der er fodbold på Gentofte Stadion. Her Kurt Bakhold til Allan Simonsen. Og det var i første minut. Begge hold satsede på angreb fra start. Og her er det B1903's Jens Nørager, der får en stor chance. Her er Jens Nørager. Og fortællelsen holdt, hvad starten lovede. Vejles Knud Herbert Sørensen og B1903's Claus Mathisen jagter bolden. Og se, hvor Knud Herbert Sørensen tøver. Og så er det Jens Nørager, der scorer til 1-0. 22 minutter var spillet. Men Vejle svarede hurtigt igen. Minuttet efter træners mål er det Gert E., der forsøger. Men den første af flere gode redninger af målmand Palle Petersen. I første halvleg havde Vejles forsvar flere gange succes med at trække hjemmeholdets angriber offside. Også her, det er Jens Rasmussen, der går i fælden. Men offside-taktikken kan være risikabel over for et hurtigt og direkte spillende hold som 1903. Se blot her. Claus Mathisen. Og her glimrende til Jens Nørager, der ikke er offside. Og 2-0 efter 28 minutter. Og Vejle var nu tvunget til at angribe med alle mand. Her er det Allan Simonsen. Men her blokerede første armgang. Og Julian Barnett. Og igen Allan Simonsen. Men Lars B. Christensen reagerer hurtigt med hovedet. Se blot her. Og det var som om, at de mislykkede scoringsforsøg gjorde Allan Simonsen en smule modløs. Men også i den anden ende var Lars B. Christensen effektiv med sit hovedspil. Frispark for Henrik Ibenfeldt. Og her Lars B. Christensen. Godt i luften, det er ham med nummer 4. Men på stregen Vejles Kurt Bakhold. Og stadig 2-0 til hjemmeholdet. Underholdningen fortsatte, og det var i høj grad også Vejles skyld. Knud Herbert Sørensen, Ole Møller Nielsen, og så her til Henrik Ravn. Og så igen Palle Petersen. Men Knud Herbert Sørensen var i dag en evig sikkerhedsrisiko i Vejles forsvar. Jeg taber han en let bold til Jens Rasmussen. Og rammer Alex Nielsen. Fod, men bolden er ikke kommet afgørende væk. Og så her igen Kim Valentin og Alex Nielsen og Julian Barnett får en frelsende fod på den bold. Og der er ikke noget at sige til, at Knud Herbert Sørensen ser noget betænkelig ud. 2-0 ved pausen til B1903, som i anden halvleg fortsatte angrebsspillet. Her Claus Mathisen. Og endnu en gang Alex Nielsen. Og i begyndelsen af anden halvleg kom Tommy Andersen på banen i stedet for Knud Herbert Sørensen, som bare havde en dag, hvor næsten alt gik galt. Og nu er der spillet et kvarter. Gert E. har bolden. Allan Simonsen. Og den slags kan han bare. 1-2. Men det var stadigvæk 1903, der var mest aggressiv. Her er det bakken John Andersen, der får en skudchance. Og bolden strejfer en Vejle-spiller, og Alex Nielsen er chanceløs. 3-1, og minuttet efter igen 1903. Kim Valentin til Claus Mathisen. Og 4-1. Claus Mathisen, som var en af 1903's bedste i dag. Vejle gav dog ikke op. Her er det Ole Møller Nielsen, der får Europa-bolden. Allan Simonsen. Og et pragtfuldt mål. 2-4, 20 minutter og spillet anden halvleg. Lyd Allan Simonsen mål her.
Jyderne kombinerede stadig godt ude på banen. Tommy Andersen i gennembrud til Brian Bertelsen. Og godt bandespil med Kurt Bakholdt, men også godt målmandsspil af Palle Petersen. Vejle fik ikke noget ud af sin slutspurt, og så sluttede 1903 i ren opvisningsstil. Se bare her. Jens Nørager, Michael Christensen, Claus Mathisen og 5-2, så enkelt kan fodbold også være. 5-2 til 1903 i en dejlig fodboldkamp, som begge hold skal have ros for. Og som måske fortæller, at 1903 er på vej mod et nyt storhold. Du var selv med på et storhold i 1903 i slutningen af 60'erne med to danske mesterskaber. Er det her et nyt storhold på vej? Det er det, helt givet. Og jeg er glad for at være med til at hjælpe dem og vejlede dem, for der er store udviklingsmuligheder i det her hold.